vil synge et par sange for jer. Mere præcist er det, I nu skal høre et uddrag fra Sebastians fødselskade, siger nu. De vigtigste personer er Cyrano, musketør, provokatør, slagsbror, poet og romantiker, spilles af Henrik. Roxanne, den smukkeste kvinde i Paris, Cyranos kusine, spilles af Rikke. Christian, og musketør, Roxannes elsker, spilles af Søren. Gis, Skurk og Greve, spilles af Emil. Rakino, bagermester og en slags poet, spilles af Daniel. Lise, hans kone, spilles af Julie. Teatret foregår ca. 1640. Et af byens teaterspillere Knud. Alle kommer for at se og blive ved scenen. Cyrano dukker op og udfordrer publikum og gør de gives til duel for at få standset den talentløse forestilling. Turist bliver ikke gennemført den aften. God fornøjelse. Jo, det er Annes plads. Er det også med? Ja, det er ikke. Anne, Henrik og Rikke.
som hende. Jeg står til at vinde mændenes drøm i Paris. Den håber jeg på. Den i rollen nu i aften, som helten i Kloris. At synge bolden og følge er så aldrig til Kloris. Hvordan kommer ham god i den musketæren og profeten fik dem manden med trompeten. Fyldes ud for tiden til at alle kommer givetvis svagt at få. Kloris!